Så er det mandag. Og det regner. Og jeg er kommet for sent op. Sådan. Så nu kan man vælge. Hvad fanden laver den? Tak. Så nu kan man vælge. Og det her, det ved jeg godt, lyder sindssygt frelst. Og sådan noget. Kumbaya, my lord. Det er, hvad man siger. Men nu har jeg to valgmuligheder. Enten så kan jeg få en dårlig dag, eller så kan jeg få en god dag. Og være glad, eller så kan jeg være ked af det. Og jeg må ærligt talt sige, at når jeg nu ser de her vlogs igennem fra den seneste tid, så er der flere dage, hvor jeg har valgt at være ked af det, end der er flere dage, hvor jeg har valgt at være glad. Og det er ikke så fedt. Nå. Til med, så er jeg også for sent på den i dag. Men det betaler jeg mig fra med et meget, meget simpelt trick. Han siger, det sker som led i Syrien. Om sådan en kanelstang, ja. Du har det med. Ja, tak. Hej. Undskyld, at jeg kommer for sent. Jamen, undskyld, at jeg kommer for sent. Ja, det er jeg. Så. Så er den godtaget. Så er det okay, ikke også? Jonsson, forklar mig lige en ting. Eller forklar lige vloggen en ting. Fordi der er nemlig sådan lidt tvivl om, nummer et, hvorfor jeg er her. Det er fordi, at kommunen siger, at jeg skal. Altså, jeg skulle finde et eller andet at lave. Det er fordi, du hellere ville være her end i et plantecenter, ikke? Ja, jo, jeg vil hellere være her, end jeg vil være i en planteskole. Men, og det tror jeg, folk har forstået endelig. Men hvad er det lige egentlig, det her firma er? Fordi, jeg har fortalt, det hedder Lydstudiet Aros. Men hvad laver I egentlig? Sådan... Vi laver reklamer. Og jingler. Og indtagninger. Kunne du tænke dig en lille en? Eller en stor? Den 4. juli byder Frederiksborgcentret og danske ølentusiaster i Hillerød. Den 4. juni byder Frederiks... Læs mere på frederiksborgcentret.dk. Vi skåles. Så er der Rosby. Tak. Eller en stor. Den 4. juli byder Frederiksborgcentret. Kort fortalt er det en historie om ham her Daniel, som skal indberette noget moms til skat, fordi han har en enkeltmandsvirksomhed. Og kommer til at lave en fejl, hvor man må ikke skrive øre på, man skriver op til det nærmeste ligetal. Han kommer til at skrive øre på, og det gør, at skat sætter ham til, at han i stedet for 53.000 skal have tilbage moms, så skal han have 53 millioner tilbage moms. Og det vildt altså, at Daniel ringer til skat og siger, prøv at det er en fejl, jeg skal ikke have 53 millioner tilbage. Hvor skat sådan siger, dem kan du bare lige betale tilbage næste gang, der skal køres moms. Så du skal bare lige holde 53 millioner. Og det, der så sker, det er, at hans bank låser hans konti, fordi... at de tror, han svindler, fordi han lige pludselig har fået 53 millioner ind på hans bank, konti. Hvor jeg sådan bare tænker, men hvor fanden, mand? Hvordan kan du ikke, altså, hvordan kan man ikke... Hvad er det for noget? Jeg tænker bare, hvis det var mig, altså, hvis jeg gik ind og ser min konto, lige pludselig stod 53 millioner. Jeg ved godt, man ikke bare kan... stikke afsted eller tage dem, fordi at skat skal jo have dem tilbage. Det er jo ikke sådan. Men
alligevel, hvis man kunne lege med tanken med bare lige at låne 20 af dem. Jeg tror, jeg vil tage til USA. Helt seriøst, jeg tror bare, jeg vil tage til New York med det samme. Og så se, om man ikke kunne prøve lykken der, og så bare hygge sig lidt. Snolle 20 millioner. Hvad vil du gøre? For 20 millioner? Hvis du havde 20 millioner lige nu, hvad vil du så gøre? Kender I det, når man sidder og arbejder lige så stille, og så lige pludselig, så føles det som om, at man lugter af rådden frugt? Ja? Det speak, jeg lavede før, er det godkendt? Det er lige præcis godkendt. Perfekt. Så kan jeg godt til hjem. Ja. Vi ses i morgen. Det gør vi helt sikkert. Hej. Hej. Ciao, Bello. Ciao, Bella. Vi ses. Min niece, hun ringede lige og spurgte, om jeg ikke kunne kigge forbi med en oplader til hendes MacBook. Og hvad gør en god onkel så? Han finder sin gamle oplader til MacBooken. Hvad så, Loppe? Hej, Loppe. Hej, Loppe. Hvad er du for en? Er du en fin en? Du er en fin hund. Prøv at se dig. Ja. Prøv at se benet. Hallo? For helvede. Den er jo monster stor. Hvad? Jamen, jeg tror, det er ruten fra... jeg tror, det er ud til Skyby. Eller fra Skyby. Og så er det hjem nu til Sjælland. Kan det ikke passe? Så nåede jeg hjem. Hvad hedder det? Jeg spurgte jo... i gårsdagens vlog. Eller, det er så den, der er kommet ud nu. Om det der med, om... hvorvidt man gerne vil se med på en vlog, hvis humøret ikke er i top. Og jeg har fået sindssygt mange rigtig, rigtig gode svar på det. Omkring det her, at de fleste tilkendegiver, at det synes de egentlig er fint nok, fordi det er jo et billede af en selv. Og sådan har jeg det nemlig også lidt. Grunden til, at jeg spørger, for det har jo en bagtanke, selvfølgelig har det det. Grunden til, at jeg spørger, fordi jeg synes, jeg kan se nogle vlogs rundt omkring, hvor det er tydeligt, at vedkommende spiller lidt et skuespil. Altså, hvor det bare er for sindssygt, at man kan være så glad 1000 dage i træk. Altså, eller mange dage i træk. Jeg følger jo også selv, og der var også rigtig nok en, der sagde det her med Rowan Antwoord. Antwoord hedder han. Rowan. Ham, der lavede de der prankster-video, men også nu også laver vlog. Og jeg synes bare ikke rigtigt, at man kan sammenligne det, fordi jeg synes ikke, det de laver, eller Casey Neistat for den sags skyld, som jo altid er glad, men det tror jeg også meget af hans person. Selvfølgelig har han også dage, hvor han er ked af det, men han kalder jo så heller ikke sin kanal eller sin serie, sin vlog for en vlog mere. Han kalder det for et show. Og det samme er lidt med Rowan Antwoord. Jeg synes ikke, han kan betegnes som værende en vlog, sådan en dagligdags vlog. Men jeg tror på mange måder også, at det er lidt en misforstået terminologi, det der, fordi jeg kalder mig selv daily vlogger, men jeg opdaterer ikke vloggen dagligt. Jeg har ikke en film for hver dag i en lang række, ligesom for eksempel Kasper Harding, som jo er en af de eneste danske vlogger, der findes, udover naturligvis mange af de andre rigtig, rigtig gode, som jeg har,
som jeg har lagt en portion links til hernede i min beskrivelse. Jeg tror faktisk, Kasper, han er en af de eneste daily vloggere. Nu er jeg lige tænker over det. Nå, det er nu lige meget. Det er bare... Jeg tænker bare sådan... Primært er en daily vlog vel en dagligdags vlog. Det vil sige, det er hvordan dit liv ser ud lige nu. Og der er bare optur og nedtur. Og der var også rigtig mange, der sådan skrev, jamen, man vil ikke gide at se på en, der er sur hele tiden. Men jeg mener jo ikke, at et humør er glad eller sur. Jeg kan sagtens være glad i perioder, hvor jeg har det hårdt, eller jeg synes, jeg er trist. Jeg er bare ikke den største humørspreder. Men jeg ved ikke, altså... Jeg synes i hvert fald, at jeg er blevet rigtig meget klogere på, hvad det er for et publikum, jeg har, der sidder og ser mine ting. Og jeg synes, det er mega fedt, at I gider lige at være med, nu når jeg spørger om ting. Det samme, jeg håber også, I vil svare på det der med, hvor meget I vil bruge de der millioner til osv. En sindssyg sag jo, at jeg sad lige og hørte noget i Radio 24/7 på vej hjem, hvor de havde et interview med ham og sådan noget. Det er jo helt vildt. Altså nu er der en politisag på ham jo. Fordi de mener, han snyder. Og han har hele tiden bare... sådan sagt, jamen hey, jeg har fået dem her ved en fejl. Det er altså en fejl. Nå, det var et sidespring. I hvert fald, hvis ikke jeg fik sagt, det er utrolig mange slags tak, fordi at I gad at svare på spørgsmålet der. Det gav om ikke andet end mig blod på tanden for også at vlogge, når jeg ikke er i det bedste humør, fordi bare rolig, jeg er godt klar over, det er altid sjovere at se lavkager. Det er ikke så sjovt at se lort. Så selvfølgelig skal der også være en overvægt af det her, ellers så giver det ikke nogen mening at vlogge. Klokken, den er blevet mange nu. Det er faktisk 10, så jeg vil gå op og få klippet det her, så det er klar til i morgen, så jeg ikke skal tænke på det i morgen tidlig eller i morgen eftermiddag, så det kommer op på en ordentlig tid. Og så håber jeg kan få redigeret nogle af de billeder, jeg er bagud med. Ja, det skal være det. Indtil vi ses igen, så husk rutinen. Lækker.